Det var Tusaks valpe, som altså skal ud og lege med alle de her mummervalpe. Og nogle af dem har ens halsbånd på, altså ens farvet halsbånd på. Og for at det ikke skal blive alt for meget forvirring om, hvem der tilhører hvem, så er det smart, at vi lige har klippet et hul i mummers valpe. Ikke? Nu er det spændende at komme ud og få nogle flere oplevelser, ikke også?